Tænk, hvis man var så fattig, at man aldrig nogensinde havde råd til en lighter. Hvem siger det? Jo! Toast? Ud med dig, jeg skal have en smøg. Hvor fanden er de smøger? Hvad vil du mig nu? Jeg skal ikke, om du er god nok til mig. Nej, hvor du kysser skidt. Fuck dig. Altså, han er bare sådan mega nederen og fucking træls. Og så han bare sådan, ad, altså du ved, hvad jeg mener. Han er bare sådan virkelig arrogant røvhul. Altså, ad for satan. Nej, hvor han bare nederen. Ad, altså, han er bare så træls. Nej, nej, nej. Hvad har du hørt ham der, Stinus, der han laver damer? Han har gang i hende der, Lujan Sine K. Ja, for fanden. Det er sgu ikke så godt, hva'? Nej, hvor jeg forstår ikke, hvordan han kan. Nej, hvad gør vi? Hvad gør vi, hva'? Wow, hvorfor er jeg ikke lige så lækker som Anton? Nej, og så kom til at tænde smøger. Nej. Åh. Jeg vil næsten komme i bukserne. Åh. Hej, hvor er det klapper på at klappe lidt. Ja, vi klapper. Kom så alle sammen, jeg er boss. Ah. Velkommen til Pouls blog. I dag har jeg hørt Stinus' score. Jeg forstår det ikke rigtigt. Øv. Chris for at blive glad og sygt meget mig. Chris for at blive glad og sygt meget sygt lavmand. Jeg tror bare, det er sygt lavmand. Der er stadigvæk ikke flere smøger. Er der toast i toaster? Okay, jeg tror bare, jeg skal forstå sådan, at der ikke er flere toast i toaster, men det er fint nok. Tænk, hvis man var så fattig, at man aldrig nogensinde havde råd til en lighter. Sommersolen brænder på det tørre ørkensand. Isabella ser mod himlen, Isabella ser sit land. Landet ligger tørt og stille, venter på et tegn, ja. Hver det brød og hver en plante, venter kun på regn. Jeg tror, du kan og vil, og jeg vil. Du kan danse jorden grøn til liv og kærlighed. Dans, dans, og regnen falder ned.